Digitaliseringen har for sundhedssektoren betydet, at menneskerne er blevet trukket længere og længere fra hinanden. Fordi læger og klinikere bruger mere tid bag skærmen og ikke kigger på borgeren. Vi tror på, at teknologi som kunstig intelligens ved at udnytte data kan bringe klinikere og borgere tættere sammen. Så derfor får vi langt mere nærhed. I forhold til den digitalisering, der er sket i den tredje industrielle revolution, der har man egentlig bare digitaliseret nogle processer, som var dumme i forvejen. Og det har bare betydet, at man har bundet klinikere og borgere til at kigge ind i skærme, i stedet for at kigge på hinanden. Og vi tror på, at mange af de dumme processer, som er introduceret via digitalisering, dem kan man fjerne helt fremadrettet. Så i stedet for at lave alle de dumme administrative opgaver, så kan man menneskene imellem koncentrere sig om det, der er vigtigt, som er borgernes ve og vel. Og så kan man have fokus på det problem, i stedet for tekniske og dokumentationskrav osv.